Hallo, velkommen til min tutorial på, hvordan man får jobs på en server. Det dejlige jobs plugin. Jeg fjerner lige den her video i siden. Jeg laver bare lige en ny map herude. Ah, det er lige meget. Her er vores server, som jeg altid arbejder på. Så herunder plugins, der er vores essentials. Og så har jeg lige snydt lidt og smidt spout ind sammen med Veiled, eller hvad det hedder. Men i hvert fald, det er ikke noget jeg gider at lave en tutorial på, fordi det er bare at smide ind i så fald. Jeg har faktisk også snydt lidt, og så er jeg gået ind på deres side her. Så bare lige står, så kan du også trykke derfor for Veiled. MYSQL, det er ikke nødvendigt. Og det er det her heller ikke. Det er overhovedet ikke nødvendigt. Lad os bare være sikker på, at vi får den til os. Ja. Ja, det kan vi godt. Tag den. Så vi downloader bare lige. Download. Så vil jeg bare beholde. Som set, så har jeg der før. Om døb, det er simpelthen 4-tal bagved. Så skal vi simpelthen bare lige starte på server. Efter lige at få gjort det der, starter jeg på serveren. Så kører. Det er perfekt, så skal vi bare. Hvis man kan se det derop, plugin has been enabled successfully, så vil vi bare stop. Eller skriver stop. Trykker vi. Ja, og så er jeg under ops sammen med lightboard. Den fælge konstruktor. Men ja, jeg skal bare begynde med at lave job. Okay, jobs. Job config. Jeg vil bare gå under det først. Så for eksempel, der er ikke nogen jobs lige nu, så så vi bare gå ind og lige finde en, så vi lige kan se der. Tror jeg bare vi går ind under. Ja. Men i hvert fald, det er ikke svært at installere jobs end det her. Jeg vil lige søge på Google. Minecraft jobs config. Der. Vi går bare lige rundt og kigger på de forskellige personers profiler og alt det der. Ja. Jeg skal lige kunne huske, hvor jeg lagde det henne. Så vi kan se, så virker det med Boost Economy og Economy 4. Men det virker også med Essentials Economy. Det er rart. Rigtig rart. Dun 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 dun. Jeg mener, jeg så den lille sted her. Nej, det gør jeg ikke. Så skal vi bare gå an. Get lastes. Så kom vi ind på den samme igen. Ej, det var fail. Der. Så fandt jeg faktisk en. Og så tror jeg bare, at vi
kopiere alt det her. Hov. Så gør jeg lige det, som jeg ikke skulle gøre. Kopier. Åh, der er meget kopier. Rigtig kopier. Nu er der sgu big. Sletter alle ting i den. Og her, copy paste. Trykker gem. Jeg orker ikke at lave et job lige nu. Så det kan godt være, at jeg senere hen laver en video, hvor jeg laver et job af en eller anden art. Men svær er det ikke at få installeret jobs. Permissions kommer der en video ud med, hvor jeg viser jer sådan en showcase. Ja. Det blev en kort video. Håber I kan forstå den. Og at I kan forstå, at jobs er ikke sværere at installere end det her på din server. Så ja. Håber I kan lide den. Subscribe, like, alt det der. Ses.